Ja, jeg hedder som sagt Line, og jeg repræsenterer firmaet Mangfold i dag. Min chef, Cecilie Nørgaard, hun startede virksomheden for snart 10 år siden, og hun kunne desværre ikke være her i dag. Hun er på kursus i London hele ugen, men hun ville selvfølgelig gerne have været her, men jeg er her i stedet for hende. I Mangfold der arbejder vi hovedsageligt med videreformidling af kønsforskning, men mere og mere arbejder vi også handlingsorienteret med al den viden, vi har om køn, i forhold til at få implementeret nogle normkritiske indsatser, der kan være med til at bryde med kønsstereotyper, som er barriere for folk i blandt andet uddannelsesvalg. I dag der skal vi, eller først frem, så vil jeg faktisk lige nævne det sidste store initiativ, vi har lavet i Mangfold, som er Prisme-certifikatet, som er et kursus i køn- og normkritik, som vi tilbyder pædagoger på dagtilbudsområdet, hvor de får simpelthen en efteruddannelse i, hvordan de kan få øje på normer, og hvordan de ved at analysere de normer, de ser normkritisk, kan være med til at skabe flere muligheder for alle børnene. Og det er jo også et initiativ, der kan være med til at bryde stereotype uddannelsesvalg på sigt. Så det har jo også selvfølgelig relevans for det, vi skal tale om i dag. Men i dag skal vi jo tale om, at fremtiden er digital, og vi skal tale om, hvordan vi får pigerne med til at danne den. Og det er en udfordring, man kan analysere på rigtig mange forskellige måder. Og i dag der vil jeg prøve at gennemgå de to af måderne, man kan analysere sådan en udfordring på. Man kan analysere den på kønnet i forhold til at have meget fokus på køn, have meget fokus på piger, have meget fokus på, hvordan man motiverer dem til at gå ind i de her fag. Men man kan også i stedet for at pege på pigerne, pege på strukturerne, pege på kulturen og komme med et mere enormt kritisk analyse af udfordringen. Og det er sådan de to tilgange, jeg vil prøve at skitsere for jer i dag i forhold til at italesætte, hvad for nogle forskellige konsekvenser eller effekter de her forskellige tilgange kan have. Ja, men først og fremmest for lige at få præmissen på plads, så er det jo, at vi mangler diversitet inden for de her fag. Det har vi også fået konstateret flere af de andre talere indtil videre. Og det vi har valgt at fokusere på, det er to ting. Det er, at vi inden for meget få år kommer til at mangle en masse hænder, der kan varetage en masse af de her jobs, og at der er kvinder og piger, der undervurderer deres egne evner og simpelthen ikke tror på, at de er dygtige nok til at gå ind i de her fag. Det er sådan det, der er udgangspunktet for det, jeg vil tale om i dag. Det er denne her udfordring. Som sagt, så når vi står over for den her udfordring, den kan man jo gribe an på mange forskellige måder. Og det, som jeg vil gennemgå med jer, det er en traditionel analyse med fokus på køn. Hvad er det så for nogle tiltag, man iværksætter eller initierer på baggrund af denne her analyse, kontra den normkritiske analyse, som kigger mere på kulturen og de bagvedliggende strukturelle betingelser for forskellige mennesker. Ja, lad os gå i gang. Jeg tager lige en tår vand. Ja. Først så har vi jo så den mere traditionelle analyse, som mange af os kender i forvejen, hvor at man fokuserer på kønnet eller på individet. Vi kan jo se igen udfordringen, at der er ikke nok piger, der går ind i de her fag, og vi mangler dem. Så går man ind og kigger på kønnet. Man går ind og har sådan en biologisk opfattelse af, at når de her fag, det er noget, man forbinder med noget meget tungt og noget hårdt og noget maskulint, og det er jo ikke noget for piger. Piger er fra naturens side interesseret i noget andet. Drenge har en mere naturlig begejstring for de her fag, og så videre, og så videre, og så videre. Der er også en typisk i forhold til, hvis man har det her biologiske perspektiv på problemstillingen, er der også typisk en italesættelse af, at drenge og piger lærer på forskellige måder som kategori. Og derfor så laver man også nogle tiltag baseret på den tænkning for at lokke, kan man næsten sige, piger ind i de her fag. Hvis man har denne her tilgang til
problemstillingen eller til udfordringen, så er der jo en rigtig mange indsatser, man kan tage i brug. Man kan lave forskellige pide undervisningsmaterialer, have nogle temaer, som man tror, eller man forestiller sig, at piger er mere interesseret i end drenge. Og man kan lave nogle deciderede computerrum for piger, eller netværksaftener for piger, eller særlige spil til piger osv. Simpelthen for at motivere dem, fordi at de jo tænker og lærer og motiveres anderledes, end drengene gør. En anden måde, man kan anskue problemstillingen på, er, at vi lever i en verden, som giver nogle strukturelle en strukturel forskelsbehandling på drenge og piger. Og med det der mener jeg jo, at nogle gange allerede før vi bliver født, men især lige det sekund, vi bliver født, er der allerede en eller anden forestilling om, hvad vi er for et væsen. Vi får et CPR-nummer, som er kønnet. Vi får et navn, der er kønnet. Vi får en lyserød eller en lyseblå sut, for at sætte det helt på spidsen. Der er simpelthen en masse strukturelle mekanismer, der går i gang, fordi nu har vi jo fået en lille pige eller en lille dreng. Der er en masse forskning entydigt, der peger på, at vi trøster drenge og piger forskelligt og i varierende grad. At vi taler anderledes til piger, end vi gør til drenge, og vi taler øget mere med piger og læser flere bøger for piger, end vi gør for drenge, hvor at vi er mere fysisk aktive sammen med vores drenge. Og det er det, jeg mener med, at det er en strukturel kultur, der går ind og socialiserer vores børn. Og især når det kommer til køn og kønsidentitetsdannelse, har kulturen massiv indflydelse. Når jeg siger det her, så hænger det jo så selvfølgelig sammen med, at hvis du fra du er 0 år gammel hele dit liv har fået at vide, du er en dreng, du er en dreng, du er en dreng. Drenge kan lide fodbold, drenge kan lide superhelte, drenge kan lide IT og computer, og det er øvrigt er noget, du ser overalt i samfundet, så vil du, de fleste i hvert fald, også komme til at foretage nogle stereotype valg, fordi at vi mennesker gør, hvad der bliver forventet af os, og vi vil gerne passe ind. Den her gruppedynamik har jo også en massiv indflydelse i forhold til, at vi gerne vil gøre det, som er normalt. Så derfor så er der, hvis man analyserer det stereotyp, hvis vi møder børn stereotyp, så bliver de stereotype, og så foretager de stereotype valg. Så hvis vi vil ind og gøre noget ved det her problem, så skal vi tænke anderledes og lade være at have så meget fokus på kønnet, men mere have fokus på, hvad er det for nogle strukturelle virkeligheder, vi sætter op for henholdsvis drenge og piger. Nu skal jeg lige se, om der er noget vigtigt, jeg glemmer at sige. I sidder måske også og læser med. Men altså det, man kan, altså for lige at opsummere, så det, man kalder denne her tænkning, det er jo sådan populært sagt den selvopfyldende profeti om, at når vi forventer noget forskelligt af drenge og piger, vi forventer, at de har forskellige interesser, forskellige værdier, forskellige drømme, forskellige alt muligt, så er det typisk også det, vi vil se. Før jeg lige kommer til tiltagene, så vil jeg lige kort nævne, at vi i Mangfold sidste år for EIGE, som er European Institute for Gender Equality, der repræsenterede Mangfold den danske version, eller den danske del af denne her rapport, som skulle kortlægge, hvad for nogle kønsrelaterede udfordringer vi står overfor i uddannelsessystemet. Og da vi udarbejdede denne her rapport, der havde vi jo selvfølgelig en masse ekspertinterviews, og mange af de udsagn passede perfekt i forhold til det, vi skal tale om i dag, så jeg vil lige nævne nogle af dem. Som er den første, det er Regitze Flanov, som sidder i hovedbestyrelsen i Danmarks Lærerforening. Så har vi Mette Lykke Nielsen, der er ved Aalborg Universitet, og Jytte Nielsen fra Kvinfo. Det er alle tre mennesker, som er ude enten at lave forskning, eller ude konstant at tale med mennesker, som har med børn og unge at gøre. Og de siger, Regitze siger, at lærere tænker i kønsspecifikke udfordringer og løsninger, og de unges uddannelsesvalg er et udtryk for denne tænkning. Det stemmer også meget overens med det, forskningen viser, og det, som jeg lige har præsenteret for jer. Mette Lykke Nielsen, hun siger, at problemet ikke er pigernes manglende motivation, men snarere de hverdagsforståelser om køn, der skaber de store kønsopdelinger, vi ser i forhold til uddannelsesvalg. Igen stemmer det overens med den virkelighed, hun ser, med den forskning, der er lavet på området.
Og Jytte Nielsen fra Kvinfo, hun siger, at såkaldte kvindefag og mandefag gør det svært, faktisk næsten umuligt, for de unge at vælge uden for deres kønskategori. Og det har jo så selvfølgelig at gøre med denne her gruppedynamik, som jeg også kort omtalte før, at den selvfølgelig også har kæmpe indflydelse. Men når man analyserer problemet på baggrund af de her ting, så vil man typisk tage nogle andre værktøjer i brug. Og noget af det, som er vigtigt, hvis man vil lave sådan nogle normkritiske tiltag eller handleanvisninger, så er det jo punkt 1, det allervigtigste overhovedet, det er at anerkende præmissen. Man skal simpelthen anerkende, at vi lever i en kultur, der kønner stereotypt, og at de her, den stereotype kønssocialisering har nogle effekter for, hvad det er for nogle valg, de her unge mennesker træffer senere i livet. Så skal man kunne analysere, når vi står over for de her problemstillinger, som for eksempel den, vi står over for lige nu, om at vi mangler hænder inden for de her fag, og pigerne undervurderer sig selv, og derfor tager de ikke de her uddannelser. Så skal man kunne analysere det normkritisk, hvis man vil gøre noget andet end det, som man traditionelt set har gjort, hvor der er meget fokus på kønnet. Vi skal med andre ord helt fra børn af små sørge for, at vi tilbyder dem alle sammen de samme muligheder, at vi tilbyder dem alle sammen de samme aktiviteter, og at vi ikke forskelsbehandler fra nærmest før de overhovedet er født. Lige for nyligt der fik vi tilsendt nede i Mangfold en mail fra en forælder, som stod og var meget frustreret over, at hendes barn skulle til i deres klub til sådan en aften, en hyggeaften på skolen, hvor de skulle blive og sove der. Og for første gang nogensinde, så ville de lave en kønsopdelt. Og det synes de bare var en god idé, fordi de kunne se, at pigerne ville gerne sådan noget wellness og tøsehygge, som der stod, og drengene skulle have sådan en computer all-nighter. Hvis det ikke skaber nogle strukturelle barriere, og det er altså i København i 2018. Så vi bliver simpelthen nødt til at anerkende den her præmis, og så bliver vi nødt til at have noget personale, der tænker mere normkritisk, som ikke går med på, at ja, vi kan godt se, at piger er måske mere interesseret i heste end fodbold og omvendt, men det er der jo måske en forklaring på, og kan vi være med til at skabe nogle andre muligheder for de her børn, nogle større repræsentation, noget mere spejling osv. i forhold til at bryde med nogle af de her stereotyper. Og noget af det vigtigste, det er jo selvfølgelig den her sproglige opmærksomhed, som også er noget, vi konstant fokuserer på, fordi at sproget skaber virkeligheder. Hvis vi hele tiden i tale sætter, at det er pigerne, vi skal have fat i, og det, så på en eller anden måde, så kommer vi også til at være med til at reproducere normerne for, fordi når vi siger, at vi mangler pigerne i den her verden, så er vi også med til at i tale sætte en virkelighed, hvor at drengene, det er deres verden på en eller anden måde. For lige at samle op på det hele, så kan man sige, at hvis man har fokus på kønnet, og man peger på individet, man peger på pigerne, man vil gerne have fat i dem, så kommer man til at igen at søge svar i kønnet og tænke, men det er da klart, at pigerne ikke har en, de har jo ikke naturligt en interesse inden for de her fag, så vi må lave noget, som taler til dem. Så kommer man faktisk, selvom man har de allerbedste hensigter, så kan man risikere at komme til at reproducere nogle af de her normer, der allerede i forvejen er på spil. Fordi så kan det godt være, at der her nu kommer flere piger ind på nogle af de her optag, eller bliver optaget på uddannelserne. Men hvad er det så for nogle uddannelser inden for STEM, de vælger, og hvad er det for en type medarbejder, man får i den anden? Er det en anden type medarbejder end drengene? Har de fået den samme uddannelse? Eller er der blevet talt om dem som piger i STEM, ligesom man ser inden for mange andre verdener. For eksempel inden for hæren, hvor der jo er klart flest mænd, så er man ikke bare en af kammeraterne, så er man en kvindelig soldat. Så der kan, altså på den måde kan man være med til, når man har meget fokus på kønnet og taler meget om piger eller meget om drenge, og reproducere de normer og stereotyper, som vi egentlig gerne vil nedbryde for at få flere med. Kontra den normkritiske, hvor at i stedet for at kigge på individet, i stedet for at kigge på piger som værende en del af problemet, og dem, som ikke har motivationen eller evnerne eller lysten til at gå ind i de her fag, så mere kigge på, jamen, hvad er det for nogle
barriere, hvad er det for nogle betingelser, hvad er det for nogle vilkår i kulturen, som vi som voksne sætter op for børn, der gør, at de vælger, som de gør. Man stiller, så at sige, i stedet for at søge svar i kønnet, så stiller man spørgsmål til kulturen. Og på den måde, så i stedet for at reproducere nogle normer, så er man faktisk med til at modarbejde dem. Så man skal ligesom vende det hele på hovedet og tænke lidt mere langsigtet. Fordi det, som der er ved det her, det er jo, at nu har vi analyseret det ud fra et traditionelt kønnet perspektiv, ud fra et normkritisk perspektiv. Ud fra de to perspektiver, så vil man typisk implementere meget forskellige tiltag. Men hvad er konsekvenserne så af de tiltag, man implementerer? Hvor man kan sige, at den kønnede, eller den med fokus på kønnet, på pigerne, den vil typisk virke her nu. Det er sådan en quick fix. Vi skal have nogle piger ind i den her verden, og det er vigtigt. Men det kan ikke stå alene, fordi vi bliver nødt til at tænke mere langsigtet. Fordi hvis vi ikke får ændret nogle af de strukturelle barrierer, som der er for piger i denne her type uddannelse, og som er for drenge i nogle andre type uddannelser, så skal vi blive ved og ved og ved med at have det her fokus på pigerne. Hvorimod, i stedet for at skulle svare på, hvordan får vi pigerne, men var det, der var en, der, nu kan jeg ikke huske, hvad han hed, ham, der talte lige, men han sagde i hvert fald det med, at vi skal have pigerne til at tænke, vi kan godt. Hvor jeg tænker, at hvis man normkritisk perspektiv, så vil vi jo håbe på, at vi går en fremtidig møde, hvor vi ikke behøver at fortælle pigerne, at det her, det kan I faktisk godt. Fordi de vil aldrig nogensinde vide, at det kan de ikke. Fordi at vi behandler alle vores børn ens. Og sørge for, at ingen af dem har de her strukturelle. Fordi selvfølgelig vil der stadig være store forskelle i livsbetingelser, men det skal ikke være på baggrund af ens køn, i hvert fald. Ja, så. For lige at afslutte, så ligger nøglen til at nuancere uddannelsesvalget og skabe et mere mangfoldigt arbejdsmarked. Det ligger simpelthen i at bryde med de her stereotyper. Og det er jo et meget, meget langsigtet og meget, meget ambitiøst projekt, men det kan lade sig gøre. Bare se, hvor kvinder var for 100 år siden, og hvor de er i dag. Så det er ikke umuligt, det kræver bare en stor indsats. Ja. Det var det.